Nu skal jeg like alle mine film over på YouTube, og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film over på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er med det samme, når I får tid til det. Og det er bare med at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube, og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Måske tog røgskyerne metallet med tilbage til den halsbrækkende sump. Det tror jeg altså ikke. Røgskyer kan ikke flyve særlig langt, når de også skal bære på noget. Hey, snotfjæs! Hvordan fik du din hjelm igen? Det er min reserve. En rigtig kriger kan ikke undvære sin hjelm. Det samme gælder, hvis det ikke er hans hjerne. Hvad er der med dig i dag? Du er så... Snotfjæs, kom nu. Gider du ikke godt koncentrere dig? Hold nu op, helt ærligt. Hvis røgskyerne ikke tog metallet med til den halsbrækkende sump, må de være begyndt at bygge rede et sted her på Berserkø. Sejt nok! Ja. Ikke sejt nok. Slet ikke sejt nok. Hvordan skal vi finde dem? De kan være hvor som helst. Ja, der er kun én måde at fange en metalsyv på, og det er... Vent, du skal ikke sige det. Med et net? Nej. Med et rem? Nej, okay. Jeg ville nu bare have sagt med metal. Jeg havde det lige på tungen. Dumme tunge. Bak til. Kom nu. Bak til. Au. Sådan. Vi bliver nødt til at indsamle alt metallet fra arenaen og lave en fælde, som røgskyerne ikke vil kunne modstå. Vi lokker dem i dem, lader dem tage metallet og følger efter dem hen til deres rede med alle vores våben i. Du sagde da alt metallet. Ikke også, Hikke? Det er bare ikke mene. Hvad med hans ben? Det er også metal. Snotfjæs. Jeg siger bare, at det var retfærdigt. Snotfjæs, stop så. Jeg synes stadig, vi skulle have slået stik, saks i jakke om det. Shhh. Ja. Skal du tage det med på kroppen? Okay. Det er yderst vigtigt, at ingen gør noget som helst, før jeg giver signal til det. Endnu en plan, der blev udført til perfekt perfektion. Til jeres bare, folkens. Jeg fik en. Det gjorde jeg også. Og hans hud føles helt klistret og klam. Som en bling. Se, der flyver de. Flæfter. Sådan der. Små tyveknægte kunne få Berserkø i hele det knæ. Det gjorde jeg faktisk.
Hvis du husker, så var det min idé. Ja, men nu når jeg tænker over det, så tager jeg den op fra dig. Uden våben og med kun en håndfuld drager, kan Berserk ikke hamle op med den mægtige Dagur og hans ravne rockflåde. Specielt om Monhikke, for du skal snart kysse mine støvler. Sådan der. Vi får nemlig rigtig meget med på egen film. Bare så ikke ud, så nu ved I også det. Som om han vidste, at vi var forsvarsløse. Det gjorde han. Krammerjohan sagde, at han købte skrotmetallet af en ravnerokker. Og at det kom fra den halsbrækkende sump. Dagur plantede sikkert dragene. Han vidste, hvad der ville ske. Ikke? Du fandt røgskyernes rede. Du og de andre ryttere må flyve derhen og hente vores våben. De beskytter deres rede nu. Men vi har ikke tid nok til at bekæmpe røgskyerne og nå her tilbage, inden Dagur angriber. Så lad os flyve derud og ramme ravnerokkerne med det, vi har. Men selv med vores drager kan vi seks ikke klare alle de skibe alene. Ja, men hvis vi skærer smidt over, bliver vi jo dobbelt så mange. Ja. Må du ikke nok prøve at stoppe det mellem her og her? Nej, han har... Ja. Faktisk fat i noget. Se selv. Jeg henter en økse. Hvad? Nej, du skal ikke bruge en økse. Vi skal ikke bruge flere af os. Vi skal bruge flere drager. Ja. Du siger, Sønneke. Hvorfor slås mod røgskyerne, hvis vi kan slås med dem? Hør efter, folkens. Ja. Hent alt det metal, I har tilbage i jeres huse. Det er lige meget, hvor småt det er. I hørte, min søn. Jeg er i fængsel min første udstøtte med den. Ja. Pas godt på den, Hikke. Tak, Gobber. Det skal jeg nok. Det tror jeg ikke. Åh, nej.